Og action. Åh, god aften. God lørdag aften. En lille video for mig. Sker ikke noget her. Klokken er 10 minutter i 5. Jeg har lige ligget og spillet 3,5 times spil. Computerspil. Jeg har spillet et spil, som hedder News to Cone, som har fået mega dårlige anmeldelser på... På Steam. Jeg købte sådan en pakke med det spil News to Cone og et andet spark, der hedder Kingdoms. Kan jeg da godt lige vise. Nej, det er jo ikke lige meget. Det skulle bare lære en, kan jeg da godt vise, hvad jeg har købt. Det koster, så jeg fik sådan en pakke på 6,5 euro. Og men det der News to Cone har fået mega dårlige anmeldelser. Jeg ved godt, man ikke ser særlig godt på skærmen, med det er så sådan actionkamera her. Yes, News to Cone. Det her spil har jeg lige spillet. Og det har fået negative anmeldelser. Det er også en lidt mærkeligt spil, der er det. Yes. Og så har jeg købt et andet spil, som ved den der pakke. HJK. Yes, det her skulle til gengæld have fået gode. Det er sådan en open world kingdoms. Det har jeg så fået for 3 euro hver. Yes. Men jeg er så lige færdig med at spille nu. Og jeg har bare lige lavet, inden jeg begynder at uploade 11 videoer med det der. Jeg får nok ikke mange visninger på det der News to Cone. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, jeg har ikke fundet ud af, hvordan man spiller det nu. Men jeg fandt det spil på en gamer, som sådan en, der gør sjov med andre spil, ved at spille andre spil på... På en helt forkert måde, der hedder let's Game It, eller Let's Play It, hedder han. Sådan en gamer, han laver sådan nogle spilvideoer, hvor han spiller på sådan en totalt forkert måde, og så laver det på sådan en sjov måde. Ja, han spiller også spillene på sådan en måde, hvor man ikke skal spille på. På sådan en komisk måde, på den måde der. Og laver sjov med det. Men det er jo ikke sådan, når man køber et spil normalt på Steam, så prøver man jo at spille spillet, som man har jo tænkt sig, designeren har lavet jo, men der er altid en masse bugs. For eksempel i sådan en telefon-to-kone-spil, så går det, tror folk selvfølgelig ud på at lave den flotteste og bedste telefon og sælge og sådan noget, men så kan man så faktisk tjene flere penge på at lave den grimmeste telefon og så sælge den der sygt billigt. Så nu tænkte jeg faktisk lidt tørste. Det her video, det er bare sådan en god, jeg bare lige uploade nu, inden jeg uploader næsten rigtig mange timer, skal jeg til at uploade. News to Cone videoer lige lavet nu, og det er klart, det er jo det spil, der er rigtig dårlige anmeldelser på. Det får jeg snart ikke mange visninger på. På YouTube, men nu har jeg lavet det på engelsk der. Yes. Men ellers venter jeg jo på, at jeg har ikke betalt min husleje og regninger nu. Pengene er stået. Jeg har ikke lavet nogen stor katastrofe nu. Pengene står stadig på mit bankkonto, de er klar. Og nu har jeg lige spildt her. Nu vil jeg lige tørre det her op her. Ej, der er jeg jo mega forsigtig. Jeg har jo mine penge klar til. Det går da jo helt galt, hvis jeg går i byen og på druk og shopper eller noget som helst. Hvis jeg har gået ud og shoppet byen og gået brug, og så brugt mine penge for at bruge til min lån og husleje, så går det jo helt galt. Det er ikke sket endnu, heldigvis. Og så derfor kan man jo godt sige, selvfølgelig er det godt, jeg fik lavet af de lån og sådan ting. Men på den anden side er det jo godt, jeg får ikke betalt min husleje, og jeg får betalt min lån. Men jeg har så ikke nogen penge tilbage sådan til mit eget liv. Og det er jo derfor, mit liv er sådan lidt mærkeligt nu, men altså, det er så bedre, mit liv er sådan lidt mærkeligt nu. Jeg er ikke rigtig har penge til noget, end jeg ikke får betalt min husleje, og mine online lån ryger til en kasse, og jeg bliver indkaldt til fodret og sådan ting. Så det er altså bedre liv, det her.
at jeg har altså faktisk betalt min regning, og det gør jeg. Jeg har også en lille smule mad og sådan ting. Jeg har selvfølgelig ikke penge til at gå i byen, jeg kan ikke shoppe og sådan ting. En lille smule kan jeg godt købe, det har jeg også gjort nu, og jeg har købt for 200 kroner og nye computerspil. Yes. Men jeg har så set bare, at jeg har opladet mit kamera der. Jeg tror, jeg vil spille videre i aften på det der News to Call. Jeg var ellers ved at skulle spille det der Take on Mars, det er ikke færdigt med nu. Jeg har kigget på noget par timer på noget YouTube-video. Hvordan jeg overlever at komme op og styre ned på Mars, så skal jeg hurtigt finde noget ilt. Og så er der nogle helt forkerte ildflasker, jeg har fundet. Men det er så et spil, der er 6 år. Jeg har lige kommet tanke om, jeg har jo været på Steam i over 10 år. Og nogle af de spil, jeg har puttet på min ønskeliste på Steam, det kan måske være 5 år siden. Så det er en af de spil, jeg har fået købt, der hedder Take on Mars. Der har ikke været nogen opdatering i, siden foråret 2017. I 2,5 år har der ikke været noget opdatering på det der Take on Mars. Det har jeg så ikke lige tjekket sådan noget. Og det er altså givet 6 euro for. 6 euro er rimelig meget på Steam for et spil, som jeg ikke har fået opdatering 2,5 år, og 6 år gammel, så. Men det har nok været rigtig gas, det er sikkert godt spil. Men nu vil jeg begynde at uploade det her. Jeg har lige siddet og snakket 3,5 time på mit ikke så gode engelsk. Nu vil jeg uploade det her. Jeg skal have en god lørdag aften også, og kort.